will purge your transgressed temple. Er det dig igen? Ja, det er for den igen. Prøv bare at lægge den. Så skal der en op og rykke. Ja. Lisbeth. Lisbeth gør det ikke. Lisbeth gør det ikke. Lisbeth er iskold. Jeg rykker. Slå op og tryk, ja. Okay, hvor skal gul hen? Kan du se det? Gul, øverst vent, eller okay, venstre. Vi andre kan ikke se det. Nej, det er forkert. Gul. What is human? Bag os venstre lilla, bag os højre blå, bag os venstre lilla. We are going to die. Hvor skal gul? Den skal øverst venstre. Og rød øverst højre. Rød øverst højre. Ja, det er den du har der. Ja, men altså. Ja, ja, men... Men for helvede, du brugte halvdelen af tiden på fucking at grine, din idiot. Jamen, jeg kunne ikke... Min hjerne valgte punktet. Oh my fucking god, man. Sindssygt, Breeze. Wooo! Fuck, var det godt. Du hører en legit gå forbi det. Fucking vildt, man. Let's go. Du er reportet, Nicolaj. Ja, helt sikkert. Lad nu være! Hvad gør jeg, mand? Hvorfor er det så... Hvorfor er det så lang tid, det der? Men vant! Råber. Du heal mig, Mads? Ja, det kan jeg. Breeze! Det er et sindssygt skud. Jeg skal heller ikke grusomme for meget, som du kender ham. You should run. Det gør han ikke. One enemy remaining. Fucking alpha move. Oh. Man, it's Jeg er så bare en person, der tager virkelig spiser min løb. Village, intro fight, no hit run. Det er godt nok forfærdeligt. Det er længe siden, jeg har siddet så meget fast i starten af et spil. Jeg vil sige, normalt set no hit run betyder, at de ikke rammer dig, ikke at du ikke rammer dem. Zing! Don't make this shit, man! The fuck? Then he was roles reversed. Så man går og jagter din team, så vender den om og kigger på dig.
Nej. Jeg kan ikke komme derop, Reed. Hvad er det den? Kom lidt. Nej! Det var difficult area. Jeg prøvede med Dead Silence eller sådan noget. Jeg hørte overhovedet ikke ham der. Men der var også en mand mere på vej. Ja. Skulle du lige have nogle kills der, game shoot, eller hvad? Okay, for har vi mange kills der? Ja, vi har mange kills, bro. Holy shit, vi har nede sammen mange kills. Skønt at trække videre. Jeg har ikke set, der var to! Ej, var vi big shoot? Jeg er stadig... Wow. Hvorfor er der bollerøver igen nu? Nu har vi lige haft et par dage uden en eneste bollerøv. Fy, jeg savner bollerøv. I havde lige tid til at komme, ja. Jeg var lige blevet lille og ikke udspilet længere. Ja, jeg har min røvhul endelig trådet sig sammen igen. Jeg fik anal reconstruction surgery. Jeg havde endelig fået lov til at blive stram igen. Nu vælter det bare ud med bag for at tage. No. Det er genoprettet min anale væg, men nu er den nedbrudt igen. Nej. Ringmusklerne blev udvidet. Bliv ved. Bliv ved, men også. Jeg henter altså lige en riskiks med... Fuck, er nu okay. Det er strafbart. Det er alle sammen, boys. Jeg tror, jeg bliver til at give en lille hånd nedad. En lille tommelfinger ned. Snakke you. Se, hvad fuck det er. Det er en snickaloo. Oh my god, det står det forkert. Ja, det gør du. Kangaroo. Fuck. Boy. Ja, tydeligvis jeg føler også, nej, men jeg føler også, at det er lidt, at igen, at altså... Ah, brystplade. Ja, det er fordi Nikolaj bruger brystplader selv til at holde ud på sin fucking... Det er jo snyd, det her, det var jo hans spørgsmål. Hvad? Hvordan kunne du gøre det? Boys, når det bliver Nikolajs tur, så vote-kick hele holdet skal vote-kick samtidig. Hvordan? Det kan jo ikke lade sig gøre. Fuck altså. Hvorfor slutter du med Å? Ja, hvorfor mund? Ja. Hvad slutter du med Å? Kravplus. Hvad? Gravplads! Ej, ikke igen! No. Hvad er det her? Det er den søstjerne, mand! Ja. Underdassi. Ej, hvad hedder han? Patrick! Det var lidt throw-off. Der er så meget disgust i det. I gamle dage, der inden vi fik ind til noget. Hvorfor står der ACDC i toppen? Du skal jo ikke kunne vik. Hvor der står ACDC? Hvad? Hvad sker der? Hvad der sker, det er, at du ikke tegner noget, Mini. Hvorfor har du skrevet ACDC? Mini? Jeg ikke sige, det var mig. Ja, men... Men tak, fordi du gav os svar. Ja, men... Jeg sad og kiggede ned i 2 sekunder. Det er det ikke. Det er simpelthen ikke rigtigt, det der. Det er så slaps. Det er så slaps. Det er dagens dårligste tegning. Hvad er det nu? Ej. Det er fordi, at hun har relish og ketchup på hornet. Ej. Det er godt nok terrible af alle dimensions, det her. Dult!
Det tænk, det kæk, tror jeg. Nej, okay, ikke tænk på. Oh my god. Fuck, ja, det er alt for svært, det der. Det er også et langt ord, Tine. Tænk på, han har sådan en, han har sådan en hat. Ja. Han har hat. Jamen, så... Åh, bare kig på. Okay. Den kaldte den kendte archaeologist hat. Det var en lort på hovedet. Er de altså sådan en hat på? Jo, jeg ved faktisk godt, hvad du mener nu, Chris. Den er måske lidt lysere, den her. Da jeg var barn, der havde jeg en sumskildpadde. Oh, nej. Og så smurte du peanut butter på dine nosser. Ej. Ej, han tog altid sådan nogle rigtig feminine bruder. Det er altid det samme, stram røvhul. Ja, det er aldrig blevet penetreret, hans røvhul. Men jeg siger nu flere. Så fucking god til lige at spille. Okay. Ikke zoom ind på mig, jeg skal ja, zoom. Grin du bare. Grin du bare pænt. Hva? What? Nu vil jeg igen, fordi... Ja. Nok husker jeg, at jeg er her. Jeg vil have. Den er måske også meget sjov. Hva? Du var inde i kuglen på min. Nå, ved du hvad? Det var du sjov nok også sidst. Nå, vi ses. Så fucking done med det her game. Åh, hvor er jeg done med det her game, man. Direkte. Nu finder vi i hvert fald aldrig ud af, hvad det er heller. Jo. Kan ikke bare stille, og så ordnede vi sagerne. Ej! Oh my god! Til gengæld så hot i bunden. Hva? Det stær op disbelief. Den parrot ser så godt ud.